Jeg ved ikke, hvordan jeg reagerede, men min kone havde godt nok efterlyst i flere dage nogle spareribs, sådan Jensen Bøfhus spareribs. Kender I dem? Jamen, dem havde vi jo købt, fordi det er min søns yndlingsret, og så kunne hun ikke finde dem, og hun stod derude i kummefryseren i skuret, og de var bare væk. Og så lige pludselig her, jeg tror det var i torsdag, så gav hun et vin. Jamen, kæreste venner, stegen til Josefines fest er også væk, og den var jo fyldt sådan her, og nu den kun fyldt sådan der, og halvdelen af vores sodavand var væk, og så konstaterede vi så, at der havde været nogen på besøg i vores skur. Og så er de taget fra fryseren, og de har taget fra drikkevarerne, og de har ikke rørt mit værktøj, det kan jeg blive helt stødt over. Jeg synes faktisk, det er et rigtig godt værktøj, jeg har. Tænk sig, at de ville ikke engang have værktøjet med hjem. Men vi har sunget bordvask for dem, og håber bare, at de har fået en rigtig god middag ud af det, trods alt. Men jeg tænker sådan nogle gange, når vi kommer i kirke, så kommer vi jo for at få åndelig mad, er det rigtigt? Vi kommer for at få noget ånd at drikke. Men hvis ikke du går hjem med noget værktøj også, så kan det jo bare være det. Og jeg håber sådan i dag, at du bare tager for dig. Og når vi prædiker og underviser, så gør vi det på den måde ofte, at vi går igennem bøger i Bibelen, og det er fordi, vi godt kan lide at læse Bibelen i sin helhed, og ikke bare tage brudstykker. Og så på den måde har vi lige afsluttet 1. Korinther brev sidste søndag, som vi startede tilbage i august sidste år. Og vi starter også på en ny bog her i efteråret til september. Men også indimellem, så tager vi budskaber frem, som er i tiden, eller Gud lægger på hjerte på anden vis, og prædiker i dag, så skal vi være i Apostlenes Gerninger 1. Det er faktisk der, vi er i kirkeåret. Vi er lige der nu, hvor vi fejrede Kristi Himmelfart i torsdags. En vigtig dag, som faktisk i den første kirke var en af de første helligdage, langt større end jul og alt andet, så fejrede man Kristi Himmelfart den dag, hvor Jesus for til himmels. Og nu er vi faktisk i Apostlenes Gerninger 1, hvor Jesus han har forladt disciplene og udfordret dem. Og det er der, vi skal være nu i et budskab i dag. Og jeg har kaldt det budskab, som jeg har fået på hjertet i dag, er du udelt i din venten. Og jeg skal bare lige spørge her, hvor mange her er glade for at vente? Du er bare ventetypen. Jeg siger ikke, du hedder Bente, men du elsker at vente. Jeg ved, der er nogen, der har den gave. Jeg har absolut stået sidst i køen, hvad angår tålmodighed. Jeg hader at vente. Jeg kan godt lide fast food. Jeg kan også godt lide andet mad. Det skal bare kunne laves hurtigt, ikke? Og jeg kan godt lide computer, der er hurtig. Når internettet bliver for langsomt, så skal det opgraderes, er det rigtigt? Man hader at holde for rødt. Man hader alle de ting der, som i går, når jeg skulle hente min datter nede i Netto, hvor hun var færdig, så kunne hun ikke få pengeskabet op, og vi skulle til fødselsdag, og jeg vidste ikke, hvornår hun kom, så jeg sendte min datter ud ind til hende flere gange for at høre, hvornår kommer du ud, og der gik 10 minutter, og 15 minutter, og 20 minutter, og så skal jeg trække på alle åndens frugter, og dem har jeg ikke så mange af. Men heldigvis så kom hun så ud efter 25 minutter, og det var slet ikke hendes skyld og det hele. Men hør nu her, jeg ved ikke, hvad det er med det at vente, men man er bare ikke så glad for det. Nogle af os, hvis man er sådan lidt driven. Og jeg har det faktisk på den måde. Kender I så det der med at køre, for eksempel lige nu at have Sundvej, og så er der vejarbejde? Sådan et af de der, hvor der er vejkryds, sådan semi her og nu lavet, ikke? Hvor man så skal holde. Og nogle gange, når man kommer lige til rødt, så tager det en halv eftermiddag. Ikke? Man kan faktisk fejre en 2-3 fødselsdag imens. Og man bliver bare ældre, man ser livet gå forbi, og det røde lys der, man sidder bare. Jeg har sådan en vane med, så skal jeg lige tjekke, om der er kommet en mail i indbakken eller et eller andet. Så man er ikke helt sådan fokuseret i sin venten. Og jeg har faktisk prøvet at sidde der, og så bliver det rødt, lige når man opdager, at det har været grønt. Så er man ikke så fuldstændig i sin venten. Har I så prøvet det der med at skulle have fat på kundeservice i jeres mobilfirma? Og så få at vide, du er nu nummer 26. Og den har jeg i hvert fald også klaret på den måde, at så sætter jeg højtaleren til min mobil og lægger den på spisebordet, så kan jeg gå rundt og lave andre ting imens. Problemet er bare, hvis det larmer, og man så ikke lige hører, nu er det nummer 3 og nu er det nummer 2. Ikke? Man er ikke så fokuseret i sin venten, og så misser man den. Og så når man kommer hen til den, så er det bare du. Ikke? Og nej, det er ikke lige så godt. Men i virkeligheden, så er vi kaldet til at leve et liv i venten. Og den første kirkes første befaling, ved I hvad det var? Det var faktisk ordet vente. Der står sådan her i Apostlenes Gerninger 1:4, da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen har lovet. Så det allerførste kirken skulle,
det er at vente. Har du prøvet at vente? Vente på noget, faderen har lovet. Vente på et barn. Åh, du ville så gerne have et barn, og du bad om et barn, og bad om et barn. Og så endelig ventede du dig. Eller bad. Ej, det var dårligt. Eller prøv det der med at være syg, og bare, åh, du vil så gerne være rask. Eller have en pårørende, som er syg, og faderen har lovet det, og du vil og vente og vente og vente. Eller en pårørende, som er på afstand af Gud, og du beder, og du beder, og du venter, og du venter. Og i virkeligheden er der noget i ventetiden, som Gud har kaldet os til, men som også er noget af det sværeste, han har kaldet os til. Og jeg må bare sige for min egen del, at når jeg opdager i mit studie af skriften, at det her er så essentielt, også for kirken at lære, så er der noget her, som jeg gerne vil trække frem med at være udelt i vores venten. For der står her i Apostlenes Gerninger, Jesus siger i vers 4, at da han havde spist sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen havde lovet. Om det, I har hørt mig sige, Johannes døbte med vand, men I skal døbes med Helligånd om ikke mange dage. Mens de nu var sammen, spurgte de ham, Herre, det er nu, du vil genoprette riget for Israel. Han svarede, det er ikke jeres sag at kende tider eller timer, som faderen har fastlagt af egen magt, men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria, og lige til jordens ende. Da han har sagt det, blev han løftet op, mens de så på, og en sky tog ham bort fra deres øjne. Som de nu stiger mod himlen, mens han får bort, se, der stod der to mænd i hvide klæder hos dem. De sagde, hvorfor står jeg og ser op mod himlen, Galilea? Den Jesus, som er blevet taget fra jer op til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham fare til himlen. Så vendte de tilbage til Jerusalem fra Oliebjerget, som ligger tæt ved Jerusalem, kun en sabbatsvej derfra. Da de var kommet ind i byen, gik de op i salen ovenpå, hvor de plejede at opholde sig, Peter og Johannes og Jakob og Andreas, Filip og Thomas, Bartholomæus, Matthæus, Jakob, Alfæus, søn og zeloten Simon, som havde shorts på den dag. Og Judas, Jakobs søn, de holdt alle i enighed fast ved bønnen sammen med kvinderne og Jesu mor Maria og hans brødre. Jesus, tak at du taler til os ud af dit ord, igennem dit ord, og lad det trøste os, men også motivere os. Amen. Der er ingen tvivl om, at det var en forudsætning, hvis den første kirke skulle have åndsdåben, skulle have kraften fra det høje, skulle have, hvad faderen havde lovet, at de ventede. I skal blive i Jerusalem, og I skal vente. Og den kraft, de fik, siger Jesus, skulle være så markant og så stærk, at de skulle være vidner. Og vi begyndte at bruge det ord på sådan en måde, at det handler om at komme ind i en retssag, og så siger du noget. Og det er måske den måde, vi lige umiddelbart forbinder det med. Men jeg har bare lyst til at minde jer om, at ordet på græsk er martyrie. Så det er kraft til at gå så langt i din fortælling af Jesus, at du er ligeglad med omkostningen. Du er parat til at blive martyr. Du er parat til at betale med din pris og får det som de første kristne, at de kunne ikke lade være med at tale om det, de havde set og hørt. Det var altid resultatet, når ånden var faldet med kraft over disciplerne. Så begyndte de at fortælle. De var på offentlige steder, de delte omkring sig, kunne ikke holde mund, og de blev forfulgt, og de blev udstødt, og de blev mishandlet, men de kunne ikke lade være. Og når modstanden blev for stor, så står der i kapitel 4, så gik de hen til deres egne, og så bad de igen, og resultatet var, at de igen blev fyldt med ånden, og så står der, at de forkyndte ordet med frimodighed. Så jeg spørger mig selv, om selvom at ånden er faldet, pinsen har været, vi er mange af os fyldt af Helligånden. Vi har fået åndsdåben. Vi har fået kraften fra det høje. Så spørger jeg, kære forsamling, er der grund til igen at vente og bede om ny kraft fra det høje? Og jeg spørger, fordi lever vi i den dimension, som de første kristne levede i? At du og jeg så ivrige vidner for Jesus, at prisen er ligegyldig? Er det det, der optager os? Er det det, der fylder os? Er det det, der driver os? Er det den mission, vi har, når vi står op om morgenen, og det, vi går i seng med om natten og drømmer? At vi må bare fortælle om Jesus til naboer, kollegaer og venner, til vores by og vores land, og der står gradvis som cirkler, starte med vores egen by, videre til regionale, videre til det nationale, og så det globale. Er det på den måde, vi tænker menighed? Hvis ikke, så tror jeg, det er tid for en ny pinseoplevelse. Det er tid for en ny fylde af Guds ånd. Det er tid for, at Gud igen får lov at udgyde sin ånd over os, og vi igen får dåben i Helligånd og ild. Ikke Helligånd, og så lige lunken stadie. Jeg ved ikke, om du har prøvet at varme vandet
for at få æg om morgenen, og så den står der på træ, og måske ikke, det tager så lang tid, før den bliver kogende. Den skal koge, vandet skal koge. Det er brændende i ånden, står der i Romerne 12. Han vil have os brændende, ikke lunkende i vores iver. Og jeg tror nogle gange, når vi ser på hinanden og ser Guds folk og ser menigheden og fornemmer, at vi bliver optaget af andre ting end at være vidner om Jesus, og vi begynder at vil have den pæne version og feel good evangeliet, og vi har den der evangelisation gjort af nogle andre af de professionelle, og vi kun bliver sendende, men ikke bliver gående. At vi kun sender ud, men ikke selv forkynder. At vi gerne vil have, de andre skal gøre det, bare vi får lov at putte os lidt. Så er det tid for igen at søge kraften fra det høje. Så er det tid for igen at søge en ny pinsevækkelse. Og pinsevækkelse får du kun i venteposition. Og der er 5 indstillinger i ventepositionen, som jeg gerne vil gennemgå her i budskabet i dag. Men først har jeg bare lige lyst til at rejse spørgsmålet sådan her. Hvorfor skulle de vente? Det spekulerer jeg lidt over i dag. Jeg tror for det første, de skulle lige forstå, hvem der var in charge. Hvis det bare var noget, de kunne trykke på, så boom, nu falder kraften for det høje. Nu er der pinsevækkelse. Så kunne de jo bare selv styre det. Men kirke er ikke ment til, at vi skal kunne styre det. Det er Jesus Kristus, der leder kirken. Der står her i indledningen til Apostlenes Gerninger, i min første bog fortalte jeg dig, Theofilus, om alt det, Jesus gjorde og lærte fra begyndelsen lige til den dag, han blev taget op til himlen. Efter han ved Helligånden havde givet sine befalinger til de apostle, han havde udvalgt. Det vil sige, bind 1, det handler om, hvad Jesus gjorde og lærte. Hvad hedder den bog i Bibelen? Bind 1 til bind 2. Der er ingen, der tør at sige noget. Lukas evangeliet. Lægen Lukas skriver bind 1, Lukas evangeliet, bind 2, apostlenes gerninger. Han er for øvrigt, vi siger ofte, at evangeliet kun er for de fattige og ufaglærte. Lægen Lukas kalder Paulus ham. Så han var højt uddannet læge, og græske forskere fortæller os, at han skriver de her 2 bøger, som vi også kalder tilsammen for aktagen, i et meget, meget fornemt, sofistikeret græsk sprog. Så det var en historiker, som givetvis var sponsoreret af Theofilus, som i den første bog, Lukas, bliver kaldt for hans excellence. Så han var en fornem herre. Han betalte givetvis for, at Lukas kunne tage tilbage alle de steder, hvor Jesus var blevet født og vokset op og havde gjort sine mirakler, og undersøge og historisk gøre rede for, hvad der skete, og følges med Paulus rundt og se, hvad der skete på hans ture. Og det var dyrt, og det var store bogruller, der skulle hjælpe os til, og der skulle skrives ned. Alt det betalte Theofilus for. Og bind 1, det handlede om, hvad Jesus gjorde og lærte i starten, mens han var på jorden. Bind 2 handlede om, hvad han fortsatte med at gøre. Ikke selv fysisk på jorden, men nu fra himlen, gennem apostlene ved Helligånden. Amen. Så bind 2, det handler om, at Jesus, han sidder nu i himlen, og så arbejder han ikke i sit fysiske læme, men sit åndelige læme, som er Kristi læme, og han arbejder ved Helligånden. Og prøv at lægge mærke til, for eksempel kapitel 2, vers 47, der står der, og Herren fåede hver dag nogen til, som blev frelst. Det var Jesus, der gjorde det fra faderens højre hånd. Rent faktisk, da Stefanus, som var en af de ypperste vidner og førte den første martyr i kirken, da han bliver stenet, så står der, at han bad en bøn i det øjeblik. Det står i kapitel 7 og vers 59. Så stenede de Stefanus, mens han bad, Herre Jesus, tag imod min ånd. Han faldt på knæ og råbte med høj røst, Herre, tildregn dem ikke denne synd. Og da han havde sagt dette, så han hen. Og der står lige inden i vers 55, men fuld af Helligånden stirrede Stefanus mod himlen, og han så Guds herlighed og Jesus stående ved faderens højre side. Så her har vi, Jesus får lov at se lige ind i himlen. Og hvad er det, Jesus gør? Der står jo, at han tog sæde ved faderens højre hånd. Men nu er der en af hans tjenere, som er ved at blive stenet, og som betaler den fulde pris. Og Jesus har udgivet Helligånden over Stefanus, så han ikke giver efter, men står fast. Og Jesus rejser sig op, tænker jeg, i stolthed, og siger, that's my man, that's my friend, him I know, wow. Og han står der og hæpper på Stefanus. Og Stefanus, han kan sådan tag imod alle de der sten og tæsk og sov stille ind og endda bede en bøn for hans bødler. Og jeg tænker, Jesus, han er den, som styrer. Han er den, som leder. Der er ingen andre, der er hovedet. Der er ingen andre, der må kaldes for præst i virkeligheden. Det er en frygtelig vane at kalde nogen for præst. Vi har én præst, det er Jesus Kristus. Vi har én leder, det er Jesus Kristus. Vi har én herre, og vi har én lærer, det er Jesus Kristus. Over sin kirke, er det sandt? Vi kan ikke styre kirken. Det er Jesu kirke, det er Jesus, der bygger den. Og derfor tror jeg, at vi skal vente nogle gange.
de vidste, de skulle vente. De vidste ikke, hvor lang tid de skulle vente. Og det handler om at have prioriteterne på plads. At den første kirke måtte lære, at det første og vigtigste, det er bønnen og fællesskabet med Jesus og være i Guds nærvær. De var der i øversalen, de var i templet, og de måtte bare vente, de måtte bare søge Gud. Og vi skal se på om lidt, hvad det var, de gjorde. Og så tror jeg, det havde at gøre med en tro på Guds timing. De fik at vide, hvor de skulle være i Jerusalem. De fik at vide, hvad de skulle vente på, nemlig kraften fra det høje. De fik ikke at vide, hvornår kraften kom. Jesus sagde bare, vent, det kommer. Tænk sig at sidde der femte dag. Ah, mon det sker. De kunne ikke styre det. De måtte bare have tillid til Guds timing, og så skulle de tømmes for alt deres eget. I virkeligheden, så tror jeg mange gange, så er det der er Jesus' største problem med sin kirke, det er, at vi er fyldt så meget med alt, hvad vi kan, og hvad vi vil, og hvad vi skal. Og vi har brug for de der perioder, hvor vi bare ligger brak og venter. Ligger på hylden, og ikke er på så meget, men bare må tømmes i os selv. Og så tror jeg også, det var fordi, de skulle lære at være afhængig af ånden. Der står, at Jesus han gjorde og lærte, og der står, at han ved Helligånden havde givet sine befalinger i vers 2. Alt, hvad Jesus gjorde, gjorde han ved Helligånden. Han gennemlevede korsets smerte i Helligåndens kraft. Han lærte i Helligåndens kraft. Han levede rent i Helligåndens kraft. Ikke fordi han havde særlige guddommelige fordele, dem havde han givet afkald på. Og det er det, du og jeg også skal gå i hans fodspor og være afhængig af ånden. Jeg spørger, kære menighed, er vi afhængige af ånden? Er vi så afhængige af ånden, at hvis Gud tog sin Helligånd fra jorden igen, ville alle vores aktiviteter så bare fortsætte? Den har vi hørt før. Og det er klart, at der er et balance imellem det her med, for eksempel hvis du slår op i Apostlenes Gerninger 3, så står der, at Peter og Johannes gik op til templet ved bedetimen. Så de havde nogle rutiner. De havde dagen delt op i nogle bedetimer. Der var en struktur, der var et program. Men der står også om Philip, at han blev ledt af ånden ud til en vej, der var øde. Så du har det der forhold imellem struktur, men også af ledelse af ånden. Så jeg tror, at Jesus måtte sætte dem på en test, der hed vent. Og du sidder garanteret i en venteposition i dag, både for at få ny kraft og udrustning, men også sikkert, fordi der er noget, du savner, Jesus skal gøre for dig. Der er noget, du beder om, som ikke sker. Og du skal bare vide, du kan stole på Gud, du kan hvile i hans timing. Faderen har fastsat dag, han har fastsat timer, han har fastsat, og det kommer til at ske. Og der er sådan et skønt løfte i Hebræerne 4:12, at vi altid kan gå ind for nådens trone og få noget til hjælp i rette tid. Rette tid. Så er der i det her afsnit også to eksempler på forkert venten. Den første, det er en forkert forståelse af timing. Der står her, at disciplerne så siger, jamen herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Han svarede, det er ikke jeres sag at kende tider og timer, som faderen har fastsat af egen magt, men I skal få kraft. De troede, at det Jesus kom for at gøre, det var etablere en stat, Israel, få genoprettet den, og så få alt det der på plads, som de havde drømt om. Måske ud af gammeltestamentlige profetier, når der stod om åndens komme, så stod der også om, at folket skulle samles. Og Jesus siger faktisk ikke til dem, den er nogen, der siger, I har fået galt fat i Guds rige. Det er ikke den korrektion, der kommer. Han siger bare, det er ikke lige nu. Og I skal hvile i faderens timing. Gud skal nok genoprette sit folk. Gud skal nok slå ring om sit folk Israel. Gud skal nok gøre det, han skal. Men nu så handler det om at vidne, ikke bare for jøderne, men for alle nationerne. Fordi kirke er for alle, evangeliet er for alle, det er multikulturelt, og det gælder alle typer, alle sociale lag. Kan I sige amen til det? Dernæst så var der forkert fokus i tjeneste. Der står, at da han havde sagt det, så blev han løftet op, mens de så på det, og en sky tog ham bort fra deres øjne, som de nu stirrede mod himlen, mens han for bort. Se, der stod der to mænd i hvide klæder hos den. De sagde, hvorfor står jeg ser op mod himlen, Galilæer? Den Jesus, som er blevet taget op fra jer til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham far op. Hvad var det for en fejl? Jo, Daniel, kom lige herop. Du skal herop og stå. Og du skal stå også sammen med Jesper og Rasmus her. I gutter her, I skal lige stå og stige op mod himlen. Ikke også? I skal stige op mod himlen. Og I stiger det op, og de bliver stående. Man kan godt forstå det, fordi Jesus er blevet taget fra dem og faret op, og de står bare der og glor.
på skyerne og på stjernerne. Og så kommer faktisk to engle, der så ud som mænd, det er sådan, som de oplevede dem, og talte til dem og siger, hvorfor står I og stiger? Hvad stiger I for? I skal jo ikke kigge den vej. Han, der er faret op, skal komme igen, og når han kommer, så skal det blive på samme måde. Men det handler om nu, det er ikke at se derop, som I stadigvæk gør. Nej, I skal se derhen, fordi nu skal I være vidner. I skal dele evangeliet, og det er det handler om nu. Og så freeze, mens I kigger op, og jeg ved, det er hårdt for nakken. Så skal jeg lige have 12 punkter imens. Nej, så skal vi lige have Jesus her, Jesper. Okay, det er hovedrollen, ikke? Så spørger vi, hvilke kropssprog havde Jesus, da han for til himlens? Sådan der. Ja, godt forslag. Var det den her? Var det sådan der? Nej, han var ikke ligeglad og passiv. Så spørger jeg, var det den der? Som om jeg skal komme efter jer. Eller den her? Ja, sådan. Ja. Nu tager vi lige slutningen af Lukas evangeliet, og du må godt freeze med den der med knytnæven, og så ser vi lige, hvad der står. Der står vers 50 i kapitel 24. Han tog dem med ud af byen hen i nærheden af Betania og løftede sine hænder og velsignede dem. Ja, du går det den vej for syns skyld, for kameras skyld. I det han velsignede, skiltes han fra dem og blev båret op til himlen. Så mens han velsignede dem, så bliver han båret op. Og det er som om, jeg tolker det sådan her, at Jesus ville ikke have, at blikket skulle være på skyen, men det de skulle huske, det var Jesus som den der velsignede. Amen, tak skal I have, det var flot. Ej, det er. Det er så vigtigt, hvordan du og jeg ser på Jesus, når vi søger, når vi længes, når vi tørster, når vi beder, når vi venter. Ser vi en Jesus, som er efter os, som dømmer os? Ser vi en Jesus, som er ligeglad? Eller har vi det billede af Jesus, som bare længes efter at velsigne? Det var det sidste stillbillede, som disciplerne skulle huske Jesus for. Ikke bare en sky, der var væk, men de skulle huske ham for det her hænder, der løftede for at velsigne. Ved du godt, Jesus længes og tørster efter at velsigne dig. Han længes og tørster efter at møde dig. Han vil så gerne møde dit behov, så i ventetiden har du brug for at blive mindet om det. Han er her for at velsigne os med åndens kraft og liv. Amen. Så skal vi så spørge, hvis disciplerne gjorde noget rigtigt i de 10 dage, de ventede i øversalen og i templet, og det, som vi læser om i kapitel 2, som Jesus havde lovet, de skulle opleve ånden, de skulle blive døbt med Helligånden, det skete, som Gud ville det. Så må de have ventet rigtigt. Og så spørger jeg så, hvad i kapitel 1 fortæller os, hvad vi kan lære af deres venten? Jo, for det første, udholdende bøn. De havde en udelt venten, og den startede med udholdende bøn. Der står således, de holdt alle i enighed fast ved bønnen, og fyldt med glæde vendte de tilbage til Jerusalem, og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud. Jeg spørger dig i dag, hvordan går det med bønslivet? Og jeg ved lige så snart, jeg bare siger ordet bøn, så vækker det så mange følelser i os af forsømmelse og fordømmelse. Er det rigtigt? Man kan næsten bare mærke sådan en tung sky. Og alligevel, så ved vi jo, det er der, det hele starter. Det er det, der er allervigtigst. Vi kalder bøn for den kristnes åndedræt. Vi kalder bøn for det, som holder vores åndelige liv i gang. Vi kalder det for selve hjertet i troen. Og vi ved jo, at bøn, det er nøglen og kernen til vækkelse, og vi har nærmest ikke lov til at forvente Guds indgreb. John Wesley sagde, at Gud gør intet uden som svar på bøn. Bed, så skal I få. Og ordet bed, det betyder bed og bliv ved med at bede. Bang på, så skal det lukkes op for jer. Bang på og blive ved med at bang på. Så det her element er, at de holdt fast ved bønnen. De bad i enighed, og de blev ved med at bede. Der står i et kapitel herom, hvor de bad i Marias hus, som måske var der øversalen var. Der står det i kapitel 12, fordi Peter var blevet taget fanget. Så vers 5, der står der, Peter blev derfor holdt fængslet, men menigheden blev der bedt utrætteligt
til Gud for ham. Utrættelig bøn. Jeg kan godt lide det udtryk. Prøv lige at sige utrættelig. Hvor mange af jer vil indrømme, at det er trætteligt at bede nogle gange? Man kan blive træt. Disciplerne faldt i søvn i Getsemane have, da Jesus havde allermest brug for det. Men nu var det som om, at deres venten havde taget en ny form. Deres møde med den opstandne Jesus havde gjort noget ved dem, og nu holdt de fast i fællesskabet. Og de blev ved med at lovsynge, og de blev ved med at bede. Og jeg tror ikke på noget pinse under pinse mirakel, uden at vi lærer at bede. Og jeg må godt minde jer om, tror jeg, på denne skønne dag, søndagen før pinsesøndag, at pinsen blev oplevet af en forsamling, der gjorde hvad? Bad. Det var altså ikke en generalforsamling for den lokale forening. Det var ikke et fun food fellowship møde, det var bønnemøde. Den første kirke var et bønneforsamlingsmøde. De mødtes for at bede sammen. Og jeg spørger bare, hvor langt er vi kommet fra den første kirkes drive? For skal du være sikker på, at der bliver plads nok i kirkesalen her, skal du bare kalde sammen til bøn. Så har vi løst alle pladsudfordringerne. Og det er så simpelt, og så enkelt er det. Men inviterer du en eller anden god gospelsanger, eller laver en fed koncert, eller giver gratis rundstykker af kaffe, så skal du se, wow, halleluja. Var det ikke opmuntrende? Vi skal passe rigtig meget på, at glæden i Jesus er glæden ved bøn. Vi skal passe rigtig meget på, at kirke ikke bare bliver et program, vi går til, og så går hjem fra. Jeg siger hver søndag, tror jeg, når vi har bøn herinde eller nede i kælderen, så, det var så det store møde, nu går vi ind til det lille. Og det er jo egentlig tåbeligt at sige, når vi sidder 10 mennesker, og så skal ind og møde 200. Men jeg mener det af hele mit hjerte, at den her bønnesamling, som vi har inde ved siden af inden, den times bøn rykker mere end 10 gudstjenester. Og jeg tror af hele mit hjerte på, at når Jesus siger, hvad to eller tre bliver enige om at bede om, det skal de få, så er det fordi, der er en magt og en kraft i Jesu navn i bøn. Og så er jeg ligeglad med, at når du står op i Damebladet, så står der, at det er vigtigt, at du kommer ud og løbe, og det er vigtigt, at du bruger tid på sund mad, og det er vigtigt, at du har tre fritidsinteresser, og det ene og det andet. Når det vigtigste Guds ord siger, det er at holde fast i bønnen. Der blev jeg vist lidt begejstret. Åh, hvor kan jeg da blive træt af mig selv. Jeg kan bruge 2 timer på at sidde og se en film, og være for træt til at bede bagefter. Jeg tog herind i kirkesalen i går, og så lå jeg her på min flade. Og jeg kunne ikke engang bede, og sagde bare, Gud, jeg orker jo ikke engang at vente på dig. Men jeg ved bare, hvis kirke kører videre, som kirke altid har været, så bliver kirke 1,5 time, som vi går hjem og evaluerer søndag morgen, og kraften kommer ikke, salvelsen kommer ikke, ånden kommer ikke til at falde. Hvorfor? Fordi offeret, der skal bringes af mennesker, der vil leve og ånde for bøn. Hvad er det, der gør, at vi kalder os pinsekirke, kalder os pinsekristne, kalder os karismatikere, hvis ikke vi ligesom de første holder fast i enighed ved bønnen? Det er da vigtigere at holde fast i bønnen, end at holde fast i et program. Jeg har faktisk været i kirken her, ungdomspræsten en gang, hvor vi sagde, men så stropper vi med alle gudstjenester, så kalder vi ind til bøn. Og jeg kan også sige, at vi kunne være på 3 rækker her foran. Øjeblikkeligt, så var der meget, meget få pludselig til gudstjeneste. Hvorfor? Fordi fjenden raser, når vi beder. Og han er fuldstændig ligeglad med, når vi kører programmer som usual. Jeg kan godt sige dig, når du er ansigt til ansigt med Gud, hvor du hygger dig i lovsang og tilbedelse, så er det en ting. Men går du ind i bøn og bliver ansigt til ansigt med fjenden, så er kødet skrøbeligt. Ånden er villig. Og jeg tror bare længes efter at se Guds ånd falde på os igen, hvor vi får tunger som er ild. Og jeg er noget i vores bønsliv her i kirken, som er så meget på soppestadiet, så meget på ankelniveau, så meget, at vi har et kald over os til at komme ud til knæ og til hofter og svømme, så vi ikke kan bunde i bøndens og nådens ånd. Og hvor har fjenden dog stjålet noget her? Tænk, at vi har gjort kirke til alt muligt andet end at bede. Der var bøn bare et indslag på en gudstjeneste i 3 minutter, mens vi står op og afslutter en serie sange. Der har vi tabt slaget. Der var bøn er det, du gør, fordi du har ryggen mod muren, og du kender en mor eller en søster, der er syg og alvorligt ramt af et eller andet, så siger jeg, ja, det er desperat bøn, det er ryggen mod muren bøn, men det er ikke det, der tales om det her. Det her, det er den bøn, som kirke er kaldet til at bygge på. Og det er den bøn, som menigheden skal samles om. Det er det vigtigste og det største. Jeg har oplevet det en enkelt gang, da jeg var på Færøerne sammen med min hustru før, vi var på Team Action. Mandag aften havde de bønnemøde. Frodi, du var i den kirke derovre dengang.
og du har oplevet det også, mandag aftens bønnemøder, hvor salen var fuld. Og der var en bønnens ånd, som jeg ikke har oplevet det til før eller siden. Og jeg sulter, og jeg tørster, og jeg længes. Og vi tror, det er vigtigere, at vi får bilen synet. Vi tror, det er vigtigere, at vi får den til service. Vi tror, det er vigtigere, at vi kommer på arbejde til tiden. Ja, alt det der kan vi godt sige, det er vigtigt. Men hvis der er noget, vi misser, så er det den dimension. Udholdende bøn, utrættelig bøn. Hvis vi skal se flere komme til tro, tror vi, at det sker ved at vi bliver dygtigere, bliver bedre, bliver rigere, får større kirkesal. Nej! Det sker kun ved, at vi beder mere. Og jeg spørger, hvorfor beder vi ikke mere? Fordi det er så hårdt at bede. Det er så hårdt. Kødet, det hader det. Og ikke desto mindre er det det, Helligånden vil. Og Gud rejser nu en hær op af forbedere. Og det bliver ikke et kæmpestort flertal, fordi det har det aldrig været. Bøndens folk har aldrig været et rigeligt stort flertal, desværre. Men jeg har lyst til at stoppe prædiken her og så sige, okay, der var andre punkter. Det her, det var bare det vigtige. Vi bliver ikke en pinsekirke uden det her. Men altså, kan vi ikke finde en eller anden oversættelse, som giver en anden vinkel på det? Jo, du kan faktisk godt finde en anden oversættelse. Jeg fandt en på hverdagsdansk i dag. Der står her i det her vers, de mødtes ofte for i fællesskab at bede til Gud. Det er typisk sådan hverdagsdansk, ikke? Det der, det kan vi ikke håndtere, fordi det er jo hele tiden, og vi skal jo også på arbejde, og vi kan jo ikke ligne den første kirke, fordi den første kirke, der var ingen, der gik på arbejde, og de var alle sammen på understøttelse. Jeg har hørt så mange ting omkring det der. Jeg siger der, de arbejdede dengang. Jeg siger der, fiskere, de arbejdede. Jeg siger der, de skulle holde noget ting kørende. Men der står, de mødtes ofte til bøn. Hvor ofte mødes vi til bøn? Hvor ofte beder vi? De bad i øversalen, de bad i templet, de lovsang, de tilbad. Og så spørger jeg bare, hvad er der sket? Hvad har fjenden stjålet fra os? Hvor er passionen og lidenskaben for Guds fællesskabet? Det næste kommer måske bag på dig. Dybdegående bibellæsning. Men hvis du læser videre, så står der, brødre, det skriftord måtte gå i opfyldelse, som Helligånden gennem Davids mund forud havde sagt om Judas. For i salmernes bog står der skrevet, og så citerer Peter, både salme 109 og salme 69. De havde en kæmpe frustration i menigheden. En af de 12, Judas, som var en af de 12 ledere, han havde forrådt Jesus, og han havde begået selvmord. Hvilket traume for en kirke! Det har da været traume af dimensioner. Og hvordan reagerer vi, når traumer kommer vores vej? Når ledere, vi ser hen til og op til, skuffer. Når mennesker, vi tror og regner med, skuffer. Hvor går vi hen? De gik til skriften. Hvor går du og jeg hen? Jeg har ikke noget imod psykolog. Jeg har ikke noget imod terapi. Jeg har ikke noget imod coaching. Jeg siger bare, at du henter noget i Guds ord ved at grave i Guds ord, som du ikke henter andre steder. Og når Guds ord taler, så er det forfatteren, Helligånden gennem forfatterens mund. Så er det Helligåndens ord. Og vi bliver ikke stærkere pinsekristne, end vi bliver bibelkristne. Og derfor, så må jeg bare sige, jeg har også en periode, hvor jeg bare er desperat efter Guds ord og tænker, hvor bliver Guds ord af? Har vi vores bibel med? På gudstjenester tager vi notater. Tjekker vi, om det, der bliver sagt, det også stemmer overens med skriften, at vi er optaget af Bibelen. Peter, han måtte undersøge hele salmernes bog for at finde et par verser. Han fandt to vers, der lige rimede på det, Judas han havde gjort. Blandt andet et, hvor der stod, at en anden måtte tage hans embede. Og det gav afklaring, det gav perspektiv, og de kunne forstå Guds suverænitet i endda at bruge ondskaben til at føre sin vej igennem. Og de forstod nogle meget, meget komplicerede ting omkring Guds forudbestemmelse og menneskers frie vilje, fordi de studerede skriften. Ved du godt, en tro, som er forankret ud over følelse på fakta, er en tro, der er forankret på Guds ord. Vi bliver aldrig stærkere end Guds ord i os. Hvad var det, Jesus mødte Satan med, da han blev fristet? Var det gode citater fra bagsiden af Gajolparken? Var det flot uddannelses teorier? Nej, det var Guds ord, der står skrevet. Og i den grad, Guds ord er dit hjerte, Guds ord er din mund, og vi bliver en menighed, som elsker ikke bare at tage overfladen af Bibelen, men også gå i dybden med Guds ord. I den grad, så har vi noget at byde på, og i den grad, så kan vi vente ind for Gud. Det næste, det er engageret tjeneste. Der står sådan her,
De opstillede så to, Josef, der kaldes Barsabas, med tilnavnet Justus og Matthias, og bad: Herre, du som kender alle hjerter, vis os, hvem af de to, der er udvalgt til at overtage denne tjeneste og apostelgerning. Så kastede de lod mellem dem, og lodet faldt på Matthias, og han blev regnet med som apostel sammen med de 11. Det her, det var det første menighedsmøde nogensinde i kirkehistorien. Og du tænker, men det eneste, de lavede, det var at bede og læse og lovsynge. Nej, de holdt menighedsmøde i løbet af de 10 dage her. Jamen, det er da ikke vigtigt. Jo, det var vigtigt. Fordi de skulle være 12. Jesus havde valgt 12 ud, og det var et symbol på Israels 12 stammer. Og når du læser Åbenbaringen, så kan du se nogle spændende perspektiver på, hvordan de apostle skulle stå som de nye, kan vi næsten kalde det, formænd for hver stamme. Og her, så måtte de gribe til handling. De måtte ikke bare sidde stille. De kunne ikke bare nøjes med at bede og læse og lovsynge. Nej, de blev nødt til at tage nogle beslutninger. Og nogen fortolker det her og siger, de var for hurtige, de skulle ikke have kastet lod. Og så tænker du, kaste lod, det virker meget uordentligt. Nu kan du lige komme op her, Jesper, for du kan se, du er alligevel ved at falde søvn. Så hvis vi så putter Matthias ind her i, sådan der, og så tager vi, hvad hed den anden, Justus, ind her. Så stod de der på menighedsmødet, og så bad de en bøn, så sagde de: Herre, den arm af Jespers, der nu går op, eller begynder at ryste, ham er det. Nej, det var faktisk en anden. Sådan der. Tak skal du have. Det var en suveræn god hjælp. Tænk så, at Gud brugte den her metode, som man brugte i Gamle Testamentet, før Helligånden kom. Nogen vil sige, jamen de skulle have ventet, så havde de fundet Paulus. Og Paulus, han var den sande 12. apostel. Og jeg siger bare, Paulus, han var jo hedningeapostel. Og jeg tror jo, de 12 havde noget særligt over for jøderne, så det er min version af det her, eller min tolkning. Men jeg siger bare en ting. Når ånden virker, og vi er i venteposition for pinsevækkelse, så er det ikke ubibelsk at begynde at spørge, har vi den struktur, vi skal have? Har vi de ledere, vi skal have? Har vi det team, der skal til? Har vi de tjenester frigjort? Har Gud vist os, hvordan det skal gøres? Det er ikke ubibelsk i ventepositionen både at bede og læse og lovsynge, men også at tage beslutninger, der angår struktur. Tag beslutninger, der angår menighedens ved og vel, og sørge for, at der er et lederskab, så når Peter træder frem på pinsedag, så gjorde han det sammen med de 11. For han var den 12. Så de var 12 på pinsedag. Og kapitel 6, dem, der skulle holde troligt fast i bønden over vores tjeneste, det var de 12. Og det viste sig, at de havde det, der skulle til. Amen. Ja, det var ikke helt så stærkt, amen. Lyd i placering. Nu er jeg snart færdig, så skal I komme ud i varmen. Slip for det her. Og der står sådan her i Apostlenes Gerninger, kapitel 1, og læs med vej. Der står i vers 12, så vendte de tilbage til Jerusalem fra Oliebjerget, som ligger tæt ved Jerusalem, kun en sabbatsvej derfra. Hvor langt er en sabbatsvej? Det er akkurat lige så langt, som du må gå på en sabbat, uden at bryde den jødiske lov. 1,5 kilometer. Og da de var kommet ind i byen, gik de op i salen ovenpå, hvor de plejede at opholde sig. Og så var det der, de blev. Jesus havde sagt, I skal blive i Jerusalem. Og de blev i Jerusalem. Og du tænker, det var der ikke noget i det. Jo, deres herre og mester var lige blevet slået ihjel i Jerusalem. Hvis du var efterfølger af ham og bar hans navn, havde du så lyst til at være det sted? Jeg tror, der var faktisk andre himmelstrøg, jeg hellere ville til. Jeg får lige hjerte for Hawaii, tror jeg. Jeg tror lige, jeg smutter en smut til Korinth, eller jeg tror, min familie og mig, vi har lige fået hjerte for en flække, sådan der ligger en 30 km her udenfor. Er det okay, vi lige smutter, fordi Jesus er jo alle steder? Men Jesus havde sagt, bliv i Jerusalem. Lad være med at stikke hanen mellem benene. Lad være med at flygte. Lad være med at frygte. Stå fast på mit ord. Stå fast på bekendelsen af Jesus. Bliv der, hvor du er. Og jeg har bare lyst til at sige til dig, en lydig placering. Nogle gange, så når vi er i venteposition, og Gud kalder os, og vi kan mærke, at der skal ske noget nyt, eller tingene bliver sværere, så har vi det der, jeg må komme væk. Ud af mit job, og ud af mit hus, og ud af det, jeg gør, og det, jeg står i. Men nogle gange, så skal man bare være og blive og stå fast. Og være trofast. Og adlyde det sidste ord, Jesus gav dig. Nu taler vi om et lille værktøj her. Vær tro over for det sidste, Jesus talte. Noah, han fik et ord. Byg det her skib. Og så gik der 100 år, så fik han et nyt ord. Det er altså lang tid at køre på et profetisk ord, ikke?
Hvis der er gået 2 søndage, og vi ikke har fået 1, så skal vi lige have et nyt, ikke? Men jeg siger bare, adlyd det, som du har hørt, og stå fast på det, som er talt. Og så til sidst, trofast fremmøde. Hold da op, skal vi også igennem den i dag? Det bliver en tung dag. De tilbad ham, og fyldt med glæde vendte de tilbage til Jerusalem. Og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud. De holdt alle i enighed fast ved bønden, og så kommer det. Da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Prøv lige at sige, alle forsamlet. Hvis det skete i vores menighed, så ville der faktisk ikke være stole nok. Det er jo meget interessant. Men prøv at forestille dig at misse den dag. Der var ikke nogen, der havde sagt, i dag falder ånden. De var bare alle sammen til stede. Og alle blev fyldt af ånden. Og alle fik en tunge, som var ild, som viste sig for dem og fordelte sig. Så der var et eller andet, alle over det. Og de mødtes både i øversalen, som givetvis var et hus, som havde rigtig god plads. Og så mødtes de i templet, så der var både gudstjeneste og gruppe, og de holdt fast i det, og de blev ved med det, og det var en del af deres venten. Nogle gange, så når vi oplever noget svært, så har vi nogle gange tendens til at slå op i banen, og så isolere os. Det er hårdt for mig for tiden. Jeg har det svært. Jeg bliver hjemme. Jeg kan ikke tåle fællesskabet. Jeg er deprimeret. Jeg har det svært. Og der skal ikke lyde nogen fordømmelse. Man kan få det sådan, at det bedste, man kan gøre, det er at blive hjemme. Så der er ikke noget fordømmelse i det. Men jeg siger bare, nogle gange, så er det faktisk i fællesskabet, du oplever noget nyt. Det er i fællesskabet, du oplever at blive løftet op. Det er i fællesskabet, som du oplever Jesus, der står sammen med de hellige, kan vi fatte, hvor stor længden og bredden og højden og dybden af kærligheden er Kristi kærlighed. Så her slutter jeg i dag med spørgsmålet, er du udelt i din venten? Hvordan har du det med den udholdende bøn? Hvordan har du det med den dybdegående bibellæsning? Hvordan har du det med engageret tjeneste? Hvordan har du med den lydige placering? Og hvordan har du det med det trofaste fremmøde? Jesus, tak for, du udfordrer os. Tak, fordi du møder os. Tak, for, du taler til os. Tak, for, du udfordrer os. Tak, for, du rører noget i os. Tak, Jesus, at vi må mærke dig i dag. Tak, fordi vi må høre fra dig i dag. Tak, for, du kalder os i dag. Her der er kun en uge til pinse. Og pinse er ikke noget med dato at gøre. Pinse er noget, vi skal leve i hver dag. Men her, vi må bare sige ind for pinsen. Her, så har vi aldrig længtet så meget. Vi har aldrig tørstet så meget. Vi har aldrig haft så meget brug for, at du gør et under, som i denne pinse. At du fornyer os som pinsekirke. At du fylder os med din ånd. At vi må gå fra lunkenhed til brændende igen. At du igen vil vivle ånden op i os. Herre, mød os som dit folk. Vi erkender, vi sopper. Herre, vi erkender, at vi er blevet så optaget af verdens ting. Herre, at bønnen er trådt i baggrunden, at Bibelen her ligger på hylden. Herre, vi kan blive så ramt af så meget, men Jesus, kom og mød os i dag. Kom og mød os i dag. Herre, send kraften for det høje. Send ilden for det høje. Herre, giv os mod på at vente. Giv os tro for at vente. Hjælp os til at hvile i den venten, vi er i Jesu navn. I Jesu navn. Og mens vi er i bøn, så har jeg lyst til at sige til jer forældre, som har bedt for jeres søn og datter, for jeres søster og bror, som er væk fra Jesus i lang tid. Du har været venten, og du er ved at give op. Jeg har lyst til at sige, prøv at tænk på enken, som bare var utrættelig i sin bøn, og blev ved med at bede. Og Jesus brugte hende som eksempel. Hun trylede, og hun bad, og Jesus bruger den lignelse og siger, til sidst så kommer hun vel og slår mig for at få sin ret. Hun var så ivrig, hun gav ikke op. Og jeg vil bare sige, du er i gang med at fylde skålen derop med røgelse. Og han modtager din bøn. Hver en bøn, hver en tår, han registrerer det. Han ser hver eneste gang. Lad være med at give op. Lad være med at stoppe. Vær utrættelig i din bøn. Vær udholdende i din bøn. I Jesu navn. Der er nogen også, som beder for menighed. Som beder nogle bønner for menigheden, som rummer en dybde. Du beder for nogle ting, du ser ud af et profetisk blik, nogle svagheder, du ser. Og jeg har bare lyst til at opfordre dig, selvom du ikke ser svaret endnu, så bliv ved med at bede. For dine bønner flytter noget. Dine bønner er vigtige for fællesskabet, vigtige for vores by, vigtige for dem, der skal opleve frelse. For hvis ikke vi får ny pinse, ny kraft til at være Jesu Kristi martyrer, så kommer vi ikke til at sejre i den her sidste tid. Så kommer vi ikke til at se det, Gud kalder os til i den her sidste tid. Så Herre, hjælp os til at være udelte i vores venten. Hjælp os til ikke at være flakkende. Hjælp os til ikke at være kortsigtede. Hjælp os til ikke at være stressede. Til at være ukoncentrerede. Men hjælp os til at falde sammen ved dine fødder, Kristus. Og vente på dig. Søg dit ansigt, ikke bare dine hænder. Søg dit nærvær. Ligge i blød hos dig. I Jesu navn, i Jesu navn.
Herre, vi ved, ilden kan ikke falde, før offeret er bragt. Og du bragte et offer, og du gør vores ofre velbehagelige for Gud. Men vi beder bare om, at du tænder en ild i vores hjerter. Tænd en ild for dit ord. Tænd en ild for bønden igen. Åh, jeg beder dig. Jeg beder dig, Herre. Kom. Skal vi rejse os op? Jeg, der står for at være med at velsigne folk i dag og bede for folk. Jeg vil gerne have, at I kommer frem og står klar nu. Bibelen taler om billedet her med Jesus, der løftede sine hænder for at velsigne. Og Jesus, han er her for at velsigne. Der er ikke den sygdom, du ikke kan nævne Jesu navn over. Der er ikke den tilstand i dit liv, som Kristi navn ikke kan bryde magten over. Der er ikke den situation, som Gud ikke kan vende. Der er ikke den tilstand i din psyke, som han ikke kan tage hånd om. Der er ikke den storm i dit sind og i dit hjerte, som han ikke kan få til at tie og være stille. Så søg Jesus i dag. Han står med løftede hænder, klar til at velsigne dig. Velsigne dit bønsliv, velsigne din bibellæsning. Velsigne dig i din venten, i din søgen, i din længsel. Og jeg tror, der er mange i dag, der skal søge Jesus. Jeg tror, vi skal have flere forbedere op og stå klar. Jeg tror, at vi skal søge ind i en uge nu, hvor vi på en særlig måde søger stillhed. Bare søger Guds nærvær. Og venter på ham. Her vi beder for kirkekampen i næste weekend. Vi beder om, at du vil kalde menigheden sammen. Vi beder om, at din ånd må falde på os der. Her vi beder om, at du bruger talere. Vi beder om, at du bruger tjenere. Vi beder om, at du bruger hele lejren til at forny os i pinse. Men lad det begynde i dag. Lad det begynde med mig. Lad det begynde med os alle, som er her i rummet. At vi får en længsel, og en tørst, og en sult. I Jesu navn, i Jesu navn. Der er der ikke er sikker på, at du er døbt med Helligånden, kom frem og bliv døbt med Helligånden nu. Der er der ikke er sikker på, at du er frelst, at du har taget imod Jesus, kom frem og bliv født på ny nu. Bliv Guds barn. Der er der brug for en fornyelse af din åndsfylde, kom frem nu og modtag en fornyelse i Helligånden. Ny fylde, kraft til at være et vidne. Der er der brug for et profetisk ord, fordi du er i tvivl om, hvad du skal efter sommerferien. Kom frem og sig, jeg savner at høre fra Gud. Der er der længes efter mere Jesus, og få ro til at vente. Kom frem nu. Der er der bare brug for nogen, der beder med dig for dine børn, for din familie, som ikke kender Jesus. Du er blevet træt i din bøn. Du har brug for opmuntring i din bøn. Kom til Jesus nu. Kom til Jesus nu. Lad os søge ham forsamling. Lad os kalde på ham. Lad os sulte og tørste efter ham.